Det, der gjorde, at jeg vidste, at det var ergoterapeutstudiet, som jeg skulle lægge som min første prioritet, det var egentlig min mor. Hun arbejder som visitator, og hun fortalte mig om studiet. Og jeg synes, at det lød spændende i forhold til fysioterapeutstudiet for eksempel, eller at være lærer. Jeg blev ret inspireret her den anden dag. Der fik vi en forelæsning om idrætsprojektet. Det kunne være ret inspirerende, eller det var ret inspirerende. Det kunne jeg godt tænke mig at arbejde med. Det handler om at gå ud og hjælpe børn og unge, som af en eller anden grund ikke har kunne udføre deres skole eller folkeskole, eller bare sidder derhjemme og ikke rigtig laver noget inaktiv. Og så gælder det om at få dem i gang og lave de aktiviteter, som de har lyst til at lave, og det synes jeg er rigtig spændende. Det er vigtigt at vide, at det her studie handler om mennesker, og man skal være parat til at være sammen med mennesker og hjælpe mennesker. Det er meget essentielt for ergoterapi-studiet.